Hej og velkommen til. I dag der spiller jeg inde på Go Prison. Ja, et på Super Awesome. Og han hedder Tobias K Gamer. Og ja, vi kan prøve at vise hvad man kan. Man kan skorstrege YT. Der står du skal have 35 subs. Du skal have en og lave en video herfra. Ja. Jeg skal lige spørge, om jeg kunne få YT rank, og han skrev, at jeg skulle skrive Minecraft navn. Sådan der. Og der er han. Og ja, jeg vil vise rundt på serveren. Her står der ejeren søger en, der kan lave en tæller. Fortæl kommanden til ham og få gratis rank. Vagt eller go rank. Og her står der skorster yse for yse. Det er sådan der. Og så skal man skorste staff. Så står der hvilken staff der er ejer, de er adresse med der. Bye. Tak. Bye go pro rank koster 1 stik kammerater. Køb unmute 1 stik kammerater. Køb unpan for en ven 3 stik kammerater. Køb vagt for 3 stik kammerater. Nå ja, jeg vil vise jer mine. Man kan tage Kit Buddha, jeg tror det var hver dag eller sådan noget, hver 20. time eller sådan noget. Kan jeg prøve at vise Buddha pickaxen, det er et facilitet, det er bare sådan her. Og den diamond pickaxe skal jeg sige. Vi kan lige, skal vi se om der er nogle vagter på liste. Vi har ingen vagter på, eller hvad? Nej, godt. Vi kan godt tage armor på. Så ja. Jeg vil prøve at se hvor langt den er nu. Ja, okay. Ja. Så men jeg må undskylde at i lang tid der har jeg klaret en video op. For nogle dage siden, der lagde jeg en video op. Okay, så jeg får alt det her. Kyllingerne her. Ja, hvad får man i chesten? Og der kommer vist en donator chest frem. Jeg kan lige se hvad jeg kommer til at få, fordi så laver jeg vi kan lige afsløre. Nej. Jeg vil helst ikke vise for meget til, men jeg kan se, at den kommer til at ligge her. Så vi kan lige gå i spawn igen. Men ja, nu vil jeg så vise rundt igen. Der var mine. Herhen er der shoppen, hvor man kan købe og sælge ting. Vi kan lige sælge det der. Så har jeg vist ikke mere. Så ja. Undskyld. Og så har jeg ønsket, hvis jeg kan have en telefon baggrund. Ja. Du kan skrive bare for at få rank, og der kan jeg ikke komme ind. Det er derfor man skal. Det er derfor ja. Jeg kan prøve at se. Ja. Så er der jo. Her står der. Kommer snart. Og ja. Jeg ved ikke. Kommer der
hit video. For så laver jeg nemlig en video, hvor jeg viser hele mig selv, og alt hvad jeg kan, og alt sådan noget nu, bagefter. Det er bare en rundvisning, vil jeg sige. Så, ja. Og rigtig god server, vil jeg sige. Dejlig ejer, dejlig medejer, dejlig staff. Det hele. De svarer altid, når man skriver, synes jeg i hvert fald selv, hvad jeg har lagt mærke til sådan. Så svarer de altid, når man skriver, og de er retfærdige. Det er ikke sådan, for eksempel vagter, de siger, jamen det er det der, du må du ikke have. Eller jo, det siger de, men de går ikke hen og abuser sådan. Ja. Som der er på nogle server, har jeg fundet ud af. Man kan lige bruge sådan noget. Okay, jeg ved ikke lige, hvad han mener sådan helt. Han skrev, Tobias K. har spurgt, hvem er jeg? Malte Larsen må ikke hjælpe. Hvem er jeg? Du er... Du er Andreas Bom. Vent, du er... Sådan der. Han er vist det der. Ja. Jeg skal sætte... Hun er ikke sådan... Okay. Sige farvel til ham. Det var alt for den her gang. Vi ses næste gang. Hej hej.